Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA, velkommen til episode 2 af min nye serie Transfer Squad Builders. Og jeg er så ked af, at jeg ikke lige har fået op på de sidste 2 dage. Og det er fordi jeg har været til Powerlane hele weekenden sammen med The Glory Boys, FIFAMAN.dk og DK God. Og det har været super hyggeligt, at jeg mødte endda 2 drenge derude, der faktisk kender min kanal osv. Så hvis I sidder og ser den her i 2, fedt at I kommer over og snakkede osv. Så ja, vi skal altså bare direkte i gang. Der var nogle af jer, der skrev på sidste episode, blandt andet, altså der var, for det første var der mega meget support på den, der var mange af jer, der godt kunne lide det osv., så det skal jeg først og fremmest sige tusind mange gange tak for, det er fedt, at I kunne lide det, og det giver mig selvfølgelig også lysten til at lave endnu en episode af det, så her er den selvfølgelig. Der var nogle af jer, der skrev, at jeg skulle prøve at lade være med at snakke så meget, som jeg gjorde, og jeg skal nok prøve, om jeg kan lade være i hvert fald, hvis jeg kommer til at, hvis den her video kommer til at være lige så lang som den sidste, det beklager jeg selvfølgelig, men jeg skal nok prøve at gøre det lidt kortere i hvert fald. Så ja, vi starter altså ud med formationen her, hvor vi har en skal lige finde den, 4, 3, 2, 1, der er den. Og på målmandsposten starter vi altså ud med Bernard Leno. Ikke nogen transfer her selvfølgelig, men han var bare inden for kemien. Og hvordan han var i FIFA, det ved vi alle sammen godt. Fantastisk målmand, altså nok en af de bedste i Bundesligaen, i FIFA i hvert fald, udover Neuer selvfølgelig. Hvis jeg skulle have et Bundesliga-hold, så ville jeg vælge Leno any day. Vi fortsætter, venstre bakken. Har vi Wendell, venstre centerback Toprak, og højre centerback har vi Miranda, og på højre bakken har vi Dani Alves, som er den første transfer, vi får ind på holdet. Vi kan starte lige hurtigt med de 3 andre her igen, det var selvfølgelig bare for kemien. Grunden til, at jeg lige havde de 3 sidste herovre, altså de 3 Bayer Leverkusen-spillere her, var egentlig bare for at få en lidt anden liga ind osv., men der er egentlig ikke nogen grund til, at de ellers var her, altså det var bare for kemiens skyld osv., og Toprak er fantastisk i FIFA. Intet mindre, altså rigtig god fysisk spiller, rigtig god til at tackle og så videre, også de der 75 pace, det er altså bare fantastisk på en forsvarsspiller. Venstrebakken Wendell, stille og roligt spiller, meget god allround og så videre, han kan lidt af hvert, og du kan ikke forvente meget mere af ham, når han er 77 rated bronze. Miranda kender vi alle sammen godt, også fantastisk spiller, 88 forsvar, 81 fysik og 76 pace, nok en af de bedste centerbacks i hele spillet. Og så har vi altså vores første transfer her. Dani Alves på højre bakken, som altså skiftede til Juventus fra Barcelona på en fri transfer, fordi at Barcelona ikke, gav ham en ny kontrakt. De skrev ikke under på nogen ny kontrakt med Dani Alves, hvilket betød, at han kunne altså smutte fuldstændig gratis til Juventus i det her transfervindue, og det gjorde han altså også. Så Dani Alves, man kan sige, han har det stadig i sig. Han er stadig nok en af verdens bedste forsvarsspillere højre bakken, hvis ikke den bedste stadigvæk. Så at Juventus skal få ham på en fri transfer, synes jeg personligt er en utrolig, utrolig god handel for dem. Man kan selvfølgelig sige, at han er gammel, og han er måske past his time, som man siger. Men for mig, så har han stadig, altså han kunne gå direkte ind på hvilket som helst hold, any day. Så at Juventus får ham gratis, synes jeg bestemt er en god handel. Men vi fortsætter altså her på midtbanen, hvor vi først på højre midt har, eller højre centermidt har Guarin, centralmidt har vi Krychowiak, eller Krychowiak, hvordan man lige udtaler det, jeg er faktisk i tvivl, jeg tror det er Krychowiak, man faktisk udtaler det. Og på venstre centermidt har vi altså Ben Arfa, 2 transfers her, først og fremmest Guarin, meget allround, spiller selvfølgelig, ikke noget der. Og igen, han var også bare inden for kemien selvfølgelig. Krychowiak her på centermidt er altså skiftet til PSG for intet mindre end 33,6 millioner fra Sevilla. Og han kommer jo altså fra, som sagt, Sevilla, hvor deres tidligere træner, Emery, som er kommet til PSG nu, han har jo ligesom taget, hvad kan man sige, Krychowiak med sig. Emery, som jo vandt Europa League, var det 3 år i træk med Sevilla, hvor Krychowiak i de seneste 2 sæsoner i hvert fald har været en stor, stor del af holdet, og virkelig, altså, virkelig trådt i karakter, virkelig, virkelig vist sig, hvilken klassespiller han faktisk er, så valgte Emery altså at tage ham med videre til PSG. Og det bliver så spændende at se, hvad han kan gøre med Krychowiak her. Næste spiller er Ben Arfa, som også er skiftet til PSG, og han er så skiftet på en fri transfer. Hvis jeg skal være helt ærlig, så ved jeg faktisk ikke, hvorfor. Det kan være, at han kun var på en 1-årig kontrakt i Nice. Jeg er faktisk ikke sikker, og det beklager jeg selvfølgelig. Men Ben Arfa er altså en af de spillere, der virkelig er kommet tilbage i stor stil endda. Her på det seneste, han startede jo ud helt tilbage i, jeg tror det var Reims, en eller anden fransk klub var det i hvert fald, hvor han var lignet et kæmpe talent og lignet det næste store ting, ikke? Skiftede så til
Newcastle, hvor det ikke rigtig fungerede. Han kom aldrig rigtig i gang, og det tror jeg måske har mere at gøre med, at Newcastle ikke er sådan et fantastisk hold, end at Ben Arfa ikke er sådan nogen særlig god spiller. Det virkelig i hvert fald aldrig for ham i Newcastle. Han kommer aldrig til at, hvad kan man sige, fuldføre sit potentiale der. Så han blev lejet ud til Hull City et enkelt år, og der var det heller ikke lige frem meget bedre. Ikke noget at råbe hurra for. Han var ikke nogen specielt gode spiller, så han tog sig tilbage til Frankrig. Startede helt fra ny, startede op i Nice, hvor han altså havde en klasse sæson og var nok deres bedste spiller i sidste sæson. Og det belønnede PSG ham altså med en kontrakt hos dem. Så nu bliver det spændende at se, hvad han kan gøre i PSG, om han kan få sin karriere tilbage på sporet, fordi han er stadig kun, hvor meget er 10, 20. Han bliver 30 år nu her, hvilket vil sige, at han er faktisk meget gammel, men han har lige de sidste par år i sig, og det er altså nu, han skal til at stå til, hvis han vil ud og vinde de helt store trofæer og gøre, altså virkelig gøre noget ud af, sit store potentiale. Så går vi op på kanterne her. Der har vi faktisk en højre ving. Jeg ikke lige fået ham lavet om til højre angriber, og det samme her også har jeg en venstre ving. De to er altså Jesse Rodriguez og Cuadrado, og på angriberpladsen har vi altså Batshuayi. Her har vi altså hele tre transfers igen. Først Cuadrado, selvfølgelig det var en afslutning på lån. Han var jo lånt, lejet ud til Juventus fra Chelsea. Han kom jo egentlig bare tilbage. Og personligt som Chelsea-fan, så tror jeg ikke, vi kommer til at bruge ham. Her på det seneste har det jo været Pedro og William, der har spillet ude på kanterne. Og så har vi også haft Victor Moses på kanterne. Og så det vil sige, at lige nu er Cuadrado ude på højre midt faktisk hele tredje valg bagved Victor Moses og Willian. Så jeg tror, han kommer til at få spilletid. Conte sagde ellers, at han gerne ville prøve at give ham en plads på holdet, men det har åbenbart ikke fungeret ordentligt. Jeg ved ikke, man kan jo ikke vide, hvad der sker til træningerne i hvert fald, men han har i hvert fald ikke fået noget spilletid for os, Cuadrado. Han har ikke været i startopstillingen endnu. Så det er selvfølgelig en skam, og det ligner altså pt, at Juventus er ved at hente ham tilbage igen på en permanent transfer. Og det personligt, selvfølgelig vil jeg elske at se Cuadrado spille i Chelsea-trøjen, for han er en virkelig talentfuld spiller. Men på den anden side, altså hvis han bare sidder på bænken og spiller måske hver tredje kamp, så har jeg sgu ikke så meget med, at han tager til Juventus og virkelig prøver at fulfill sit potentiale der. Så det bebrejder jeg ham ikke for, hvis han tager til Juventus. Så har vi altså Jesse Rodriguez ude på venstre kanten. Skifter fra Real Madrid til PSG for 25 millioner. Og det er altså noget af en transfer. Vi kan lige se hans stats her. 9 kampe spillet, 4 mål, 5 assists for mig. Det samme med Cuadrado her. 9 kampe, 9 mål, 2 assists. Fuldstændig vanvittig FIFA Cuadrado, skal jeg lige tilføje. Jesse Rodriguez skifter altså fra Real Madrid til PSG. Og Jesse, som altså er kommet helt fra Real Madrids egen ungdomsakademi, gået helt andet op igennem rækken op til deres B-hold Castilla, og kom altså ind på deres første hold, hvor han spillede i et par sæsoner, tror jeg det var. Og der må man bare sige, Jesse Rodriguez, det fungerede ikke efter hans skade. Han var jo fantastisk spiller for Real Madrid, lignede igen altså en af de der store spillere, der endelig skulle bryde igennem, og endelig, hvad kan man sige, blive den næste store ting, ligesom jeg også sagde med Ben Arfa. Men desværre blev han altså skadet i en Champions League kamp mod Schalke. Jeg kan tydeligt huske den kamp endda. Og efter den kamp, hvor han var skadet i, hvor lang tid var det egentlig? Jeg kan ikke huske, hvor lang tid det var. Efter han så kom tilbage, så har han bare ikke været den samme. Og det har vi desværre oplevet med rigtig mange spillere, blandt andet Partu, jeg snakkede om i min sidste episode af de her transfer squad spillere også her. Altså det der med, at når en ung spiller bliver ramt af en skade, så kan det blive utroligt, utroligt farligt for deres karriere. Fordi at der nogle gange, så kan de bare ikke komme tilbage på samme niveau, de var på før. Og det har man blandt andet set med Jesse Rodriguez for Real Madrid her. Så jeg håber, at nu her, hvor han skifter til PSG, at det kan få, hvad kan man sige, ham tilbage på normal track igen. Og han kan få noget ud af sin karriere i hvert fald. For han har talentet til det. Hvilket jeg sagt, han skiftede for. Jeg ved ikke, om jeg fik tilføjet i starten, men han skiftede altså for 25 millioner fra Real Madrid til PSG. Og sidst men ikke mindst, Batshuayi, vi kan først se hans stats her. 9 kampe, 8 mål, 8 assists. Fuldstændig vanvittig FIFA. Jeg har ikke forventet særlig meget af ham egentlig. Hans stats ser jo ikke vanvittig ud. Det ser bare meget decent ud, kan man sige. Men 9 kampe, 8 mål, 8 assists er virkelig vanvittigt FIFA. Skal jeg lige hurtigt tilføje, så jeg kan anbefale ham i hvert fald. Men nevertheless, Batshuayi
sidste transfer, vi får ind på holdet her. Han er altså skiftet til Chelsea for 39 millioner i alt. Og det er noget af en transfer, må man sige. Det er meget at give for sådan en ung spiller, som egentlig ikke rigtig har bevist noget i de større ligaer. Han har selvfølgelig bevist sig i Marseille, hvor han har været en virkelig, virkelig god spiller for dem. Og det kan man jo ikke altså komme udenom, selvfølgelig. Så at Chelsea investerer, kan jeg ikke bebrejde den for, men 39 millioner er måske en del at smide efter sådan en ung angriber her. Men han kommer altså fra Marseille, og jeg skal bare lige sige, sidste gang vi hentede en angriber fra Marseille, så viste det sig at være nok et af de bedste køb i vores historie. Og her snakker jeg selvfølgelig om Didier Drogba, som nok er en af de, ja, som sagt, altså de bedste spillere i Chelsea, en af de bedste spillere i Chelseas historie. Han kommer altså også fra Marseille, og det samme gør Batshuayi. Så vi har så haft held med de her spillere fra Marseille, så jeg håber at Batshuayi kan gå i Drogbas fodspor og blive en Chelsea-legende også, fordi han har potentiale. Vi kan også se de første kampe han har spillet for os. Han altså scoret, var det, han scoret 2-3 mål. Nu skal jeg lige huske, han scorede mod, han scorede mod Watford, og så scorede han 2 mod Bristol Rovers, tror jeg det var. Så ja, 3 mål, og så har han lavet et enkelt assist også, hvis jeg ikke husker helt forkert. Det kan godt være, at jeg er helt ved siden af nu. Jeg mener i hvert fald, det er sådan, og han har haft en virkelig, virkelig god start for os. Så jeg håber, at han kan blive til noget. Men ja, det var så det for episode 2 af min transfer squad builder serie. Jeg håber virkelig, at nyt videoen. Som altid kommer der mål, nogle highlights, eller ikke nogle highlights, men altså, der kommer nogle videoklip med alle de mål, jeg har scoret med det her hold her. Og så altså noget musik bagover, hvis I er, eller altså i baggrunden. Så hvis I har lyst til at se dem, skal I være velkommen til at blive på videoen. Hvis ikke, så slutter jeg selvfølgelig videoen af nu. Hvis I bare har lyst til at se squadbilleren, så er det selvfølgelig også okay. Og som sagt, så håber jeg virkelig, I er ny videoen, for jeg er virkelig selv nyt at lave den. Hvis I tænker at blive her og se målet, så håber jeg selvfølgelig også, I nyder dem. Og ja, ud over det, så er det altså ikke rigtigt, at sige, at det er tusind tak for ligesom alle sammen. Tusind tak for 6.000 subscribers, skal jeg altså sige, at jeg ramte det i går. 6.000 subscribers på min kanal, det er fuldstændig fantastisk. Så til alle jer, der er begyndt at støtte mig herinde for det seneste, alle jer, der toppede herinde for det seneste, også alle jer, der toppede mig dengang, hvor jeg startede med at lave videoer, og stadig ser mig den der dag. Tusind tak til jer alle sammen, det er så fedt at se, at I nyder det, jeg laver. Så ja, igen, tusind tak for ligesom alle sammen. Husk selvfølgelig at smide like på den her video, hvis I nyder den. Subscribe, så vi ser mere. Og vi ses. We'll be right back.